torsdags var der ikke flere pladser, så vi tager den her i dag. Men når vi nu er færdige her, så kører vi på Bakkevej, og så er der kaffe og lavkage. Og lidt til, hvis det er, og så kan vi se, hvad vi så finder ud af, når vi er under aftenen. Hun har hjulpet mig rigtig meget med det her arrangement. Så meget, så den ældste derhen, han har fået en indbydelse et helt andet sted. Men til historien hører, vi havde egentlig bestilt en men det blev aflyst. Og så skulle vi være med invitation, og så har vi gemt at skifte Ronja Jacobsen. Men heldigvis det var det, for de har en overskud til at tage den slags. Så vil jeg sådan set bare sige... Ja, der er en selvbetjening, der er store tallerkener deroppe, og vi får lov til at tage selv, hvad I bedst kan lide. Og vi fortsætter ude i timer, eller hvad vi nu finder ud af. Så vi er med. Så tager vi det. Så vi er med, ja. Værsgo. Tak. Alle de der ting, rigtig overskud. Fuldstændig overskud. Så bør det bedre blive aften. Nu bliver han lidt cranky, der skulle til at sætte. Så finder jeg ud af, at dynerne hænger stadig. Hun er lidt speciel. Ja, hvad var det, hun sagde?
Værsgo, Så er det Kirsten. lige så godt. Nej. Men jeg siger tak for alle gaverne, og tak fordi I vil komme, og det glæder os, I er her alle sammen. Så skål. Skål og tillykke. Ja, tak. De små, der står sådan en lille pist og pist, det må I gerne tage lidt af også. Og så må I ellers godt bare sætte jer ned, hvor I har lyst til at sætte. Ja, og det er noget.